Hvad så, folkens? Velkommen tilbage til en ny video. I dag skal vi spille Content Warning. Hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad det er, så er det egentlig et gyserspil, hvor det er, at det minder lidt om The Company, hvis der er nogen, der ved, hvad det er. Og ja, vi er her med Darkness i dag. Hey, hvad så? Jeg vil bare lige ved at udforske ting. Ja. Nå, lad os skynde os dernede. Og finde monster. Det bliver fedt. Så det her det er egentlig bare YouTube Simulator i et gyserspil. Du skal få views, og så jo flere views du får, jo flere penge får du. Hvilket er grunden til, at I skal huske at subscribe og like, så vi også kan få en lille smule viden om vores videoer er gode eller ej. Darkness, kommer du, eller? Ja, boy. Eller du næs? Ben. Baner. Hey, jeg kan lige snakke med ham. Undskyld. Det er det, hvad den gør. gør. Jeg vil bare lige spørge, om du er... Ja, ham der, han er vores test subject. Ja, han er ikke så venlig, ham er. Hej, eller lige hvad? Nej, lad... Hallo, du skal ikke dø til den, Darkness. Og lad os skynde os nedad, sådan så det er, at vi ikke bare... Det stemmer, du. Casey, han også bare står der. Laser skal man ikke gå ind over, fordi så dør man. Darkness, nej. Men hvad er det? Men ja, altså det er egentlig det spil går ud på. Det er egentlig bare, at vi skal lege monsterjæger. Nå, det er en blind. Nej. Og vi har oxygen, som I kan se nede i venstre hjørne sammen med vores liv. Og så den der bar, som I kan se, der fylder op og ned, helt ned, eller Hey, den se, der hvad jeg fandt. en. Kan I se, hvad jeg fandt? Skal jeg gå ind i den? Det tror jeg er en god idé. Prøv. Okay. Det er faktisk første gang. Nej. Hjælp. Nej. 1 minut og hvad? Hvad står der? Hvad står der? Gør det. Jeg har 1 minut og 20 Jamen, sekunder. hvad er det, jeg skal? Hvad står der? Jeg har 3 liv. Nu dør jeg. No. Du svarer forkert. Nu har du 2 liv. 3. Stjerne. Skynd dig. 6. Back. Og så hvad er det så? Kom nu, du har ikke lang tid. Nej, det ved jeg det godt. Nå, du. Nå, ja, vi ses. Der røg han. Jamen, så må jeg tage en slommelygter. Nå, det var så det der monster der. Det er første gang, jeg nogensinde har set det før. Fordi det er rimelig sjældent, at man møder det. Så det er egentlig ham, der egentlig skal prøve at få mig til at få hjælp. Og jeg skal egentlig filme lige nu, for at få så mange views som muligt. Og hvis jeg dør, så mister vi kameraet. Og hvis vi mister kameraet, så får vi ikke nogen views for det. Og hvis vi ikke får nogen views, så har vi kun 2 dage til at få vores mål, som står oppe i højre venstre hjørne, som vi ikke kan lide. Så er det egentlig bare, at vi kan lave det her, og så når vi er færdige med at filme vores uhyggelige video, så kan vi gå op igen. Og som I kan se, ham der lige der, han er rimelig ulækker. Jo, men sådan der. Nu kan min stol køre frit. Jeg griber den med ansigtet. Hvad? Jeg købte en party for dig. Nej. Sådan skal vi ikke bruge Darkness. Darkness, du er spild af penge. Det er 5 $. Men så du købte ikke hoggeren? Nej, jeg skal bruge den. Smid den lige væk. Hvorfor? Sådan der. Ja, som I kan se her, så ham til højre. Øverste papir. Han har meget lidt liv.
ham til venstre, han har det der visse papir. Så ligner det, de kysser, men i virkeligheden så krammer de. Og så, når de har krammet, så får ham til højre lige. Okay, godt. Jeg fik min party for dig. Indhold. Nej, ikke pop den. Vi skulle bruge den til videoen, din halvhjerne. Jeg køber bare en til. Jamen altså, du er så... Jeg køber lidt så til der på 10 $. Jeg bruger bare det. Nej, du skal ikke bruge alle vores penge. Det var fedt. Nu har vi mistet alle pengene. De er gratis jo. Ham der, han bliver helt sikkert gambler, når han bliver ældre. Okay. Har du lige brugt den her nu? Ja. Det er dejligt. Hallo. Darkness, du skal have de kamera. Og din hugger. Hallo, Darkness. Hjælp, jeg blev taget. Hjælp. Hvor er du hjernes? Jeg blev taget af besten. Skynd dig. Hjælp mig. Jeg kan ikke gøre noget, fordi at han er i sådan et der monster. Og sådan et monster der, den tager bare og sluger ham. Eller kan du ikke lige hjælpe mig ned? Den spiser mig, det gør lidt ondt. Har du noget på dig, som jeg skal tage med tilbage? Ja, jeg har lidt. Nå, jamen så gør det ikke noget. Værsgo. Men den skal jeg ikke bruge. Altså, er den ikke snart færdig? Det er langsomt, det er ikke godt. Ja, jeg går videre. Vi ses. Ja, hej, er du vi kan få views for der under andet der. Farvel, husk at like, subscribe, alt det der. Hej, vi ses. Farvel. Det er den der helvedeshul. Nej! Jeg kan ikke gøre noget. Hvordan kan det være, at vi ligger på et kvarter? Ja, jeg tror, vi er et nyt sted nu. Nej, vi er det samme sted. Det er bare en anden... Nå, ja, det er sådan. Nå, vi var på den anden side. Ja. Så nu skal vi ned og have i kameraet. Så var det her henne. Ja, det er der. Fuldstændig. Den tager faktisk bare angriber. Ad. Jo. Ad, den er efter mig. Ad, hvor er det ulækkert. Sådan en klam orm. Skal jeg gå hen til den? Den er sådan en rygsøjle. Skal jeg gå hen til den? Ad, den må den sådan bevæge sig. Jeg tester lige, om den spiser mig. Nej, men det gør den. Væk. Nå, nej, nu er du død. Den Nej, det må ikke tage mig. Det må ikke tage mig. den på mig? Jeg kan ikke se det. Det er ulækkert. Nej, den har taget mig, tror jeg. Den har taget mig. Den har taget os begge. Nej! Så er vi døde. Skynd Det er dig. ulækkert. Er den på os? Løb! Men hvor du hen? Nej, ikke den vej. Nej, det er ikke den. Det er den her. Nå, den vej. Den her vej. Jeg løber med dig. Kom. Nej! Hvor er det træls. Jeg skal rundt om her. Det er sådan ligesom... Det er bare en slags snor. Det er sådan ligesom et spil, der hedder Chain Together. Altså, kommer du med? Kommer du med, eller hvad? Altså, jeg skal ikke dø. Kom nu, Darkness. Nej, hvor er du træls. Er vi døde på grund af dig? Vi er den forkerte side af bygningen. Så dræber den os lige pludselig bare på et eller andet tidspunkt. Men tager den en af os først? Er den i gang med at tage dig? Det tror jeg. Ja, jeg dør først. Kom, op. Kom nu med til Darkness. Det er du virkelig godt til. Ja, jeg ved det. Men det er fordi, du er så skidhamrende langsom, altså. Tjep. Ja, vi tager den med ovenpå. Ja, vi tager den med. Ja, vi dør alligevel deroppe. Hvor er du træls, Darkness. Ja, det er sjovt. Du er så træls, Darkness. Godt. Vi overlevede heldigvis med meget lidt liv tilbage. Bjørn der. Vi skal begge kameraer ind. Men det kan man jo ikke. Nej. Man kan jo ikke optage begge kameraer. Jo, det kan man godt. Fordi se, det åbner lige efter. Men kan man se begge? Ja. Jeg har gjort det med min kusine. Hun har også spillet. Kom. Jeg tager den her og sætter i først, altså vores ødelagte kamera. Det skal skynde dig. Hjælp mig. Ja. Au. Nå, men så har vi klaret det. Så har vi klaret vores mål.
Og nu kan vi gå i seng. Næste morgen, der skal vi have endnu flere views. Og endnu flere views, det er sværere. Sådan der, nu har vi fået metacoins. Metacoins skal bruges til at købe specielle ting, som vi ikke kan købe med vores normale